Hej alle sammen! Det er godt, at der er mange af jer, der tænker, Kasper, hvorfor laver du de her videoer her? Men ved du hvad? I skal bare lukke røven, for jeg laver det, jeg vil på min kanal. Jeg havde fået sådan her, den har ligget i min taske længe, så den har fået ridser, og jeg ved ikke hvad. Men jeg fik den af Jørgen fra Spilministeriet, der er et sødt billede af ham her. Jørgen, han havde været i Grækenland, den søde, søde vand, han havde været i Grækenland. Og så havde han taget den her monster med, der hedder Monster Ripper. Monster Ripper. Og jeg har ikke hørt om den før, så jeg tænkte, tak Jørgen, dit ikke forpulede, dejlige mand. Ja. I tænker nok, hvorfor er der ikke noget tøj på, Kat? Det er jo lige meget. Nu vil jeg prøve at smage den. Den har ligget i min taske alt for længe, fordi så vil jeg smage den med Jørgen, og så kunne han ikke. Og så vil jeg smage den med Christian, og jeg ved hvad, mand. Men nu prøver vi at smage. Nu håber jeg ikke, den er alt for rystet. Det dufter sygt. Skal vi lige tage en kop? Vi tager lige en kop. Jeg har ikke... I må skrive det ned, hvis I har prøvet den, og hvad I så synes om den. Wow, den er cool. Jeg troede først, at det var den der helt gule der. Men det kan jeg godt se, det ikke er. Men lad os prøve at smage. Den ligner lidt meget, meget sindssygt morgenurin. Åh! Hold da kæft, mand! Åh, den er ribber. Det smager lidt af alkohol. Den er godt nok syrlig. Den er i hvert fald... I forhold til den, jeg sidst lavede der, hvor soda og lige var med, den, der er den godt nok... Er den godt nok, at den er bedre, den her, end den. Så... Åh, kæft, den er syrlig, mand! Ligesom sådan noget syrlig slik. Det var det, jeg kan slet ikke læge. I forstår, at der står på det. 30% ursnup. Og 100% monster. Ja, den er faktisk slet ikke godkendt, hvis man er sådan lidt til lidt syrlig og sådan slik, ikke? Men lad os sige sådan noget syrligt noget, men den er rigtig god, den er god. Den er faktisk godkendt, den er. Tak, Jørgen. Og husk at tjekke Jørgen nu af det, men jeg vil smutte igen. Jeg skal have min aftensmag nu, nuller. Så nuller monster. Hi.